Mit liv handler om talentudvikling, og det har det gjort i 18 år. Jeg lever af at hjælpe unge fodboldspillere med at nå deres mål. Og jeg har været så heldig, at jeg har været træner for spillere som Daniel Agger og Steven Gerrard. Jeg ser desværre mange spillere, hvor frygten for at fejle er større end viljen til at lykkes. De bliver ligesom deres egen værste fjende, fordi de hele tiden kritiserer sig selv. Det er virkelig trist, fordi mange af dem faktisk har et stort talent og et brændende ønske om at blive bedre. Ofte går de og tænker over tingene helt alene, fordi de mangler nogen at tale med, hvilket gør tingene meget værre. Heldigvis sker det, at nogle af dem tænker, jeg vil se, hvor langt jeg kan nå. Nu tager jeg ansvaret for min egen udvikling og finder nogen, der kan hjælpe mig. Den beslutning hos den enkelte spiller er den allervigtigste. De skal tage det første skridt, hvor de bliver enige med sig selv om, at der skal mere til end holdtræning, hvis de skal udvikle sig optimalt. At der ikke er nogen genvej til deres succes. De skal ville træne og træne, også når det er surt. Det er her, at de lærer at æde sig selv. Det er fuldstændig afgørende, at du som spiller sætter dig nogle mål. At du sætter overlæggeren lidt højere end der, hvor du kan bunde. Der, hvor det er svært at holde sig oven vande. Der, hvor du virkelig gør en indsats. Der, hvor din grænse rykker sig. Det er der, hvor du virkelig flytter dig. Det er vigtigt for mig, at mine spillere kan se, at jeg arbejder hårdt. For så arbejder de også hårdt. Når spillerne investerer i vores samarbejde, så vil jeg også investere i dem. Vi arbejder på at finde begejstring frem igen. Glæden for fodbolden skal fylde så utrolig meget mere end frygten for at fejle. Det er en proces at blive bedre. Og det tager lang tid, og det kræver mange kræfter. Netop derfor er det vigtigt at have glæden med. For mig er det fantastisk at følge processen og se mine spillere blive bedre. Resultatet er vigtigt, men det kommer kun efter en god proces. Så processen og det arbejde, spillerne lægger i processen, er det allervigtigste. Det er i den, at vi kan se, at vi flytter os. For spillerne er det helt afgørende, at de er i nuet i forhold til deres egen udvikling. At de er procesorienterede. Derfor er det næste skridt altid det vigtigste skridt.